Hej, og velkommen til Copenhagen City Taekwondo Club. Her er vejen til klubben. Vi står her på Frederiksborgvej og Landsdommervej, og så er der en Rema her på hjørnet. For at komme ned til vores klub, så skal man ned ad Landsdommervej. Så når man er gået ned ad Landsdommervej, så stopper man her og drejer rundt om hjørnet ned ad Magistervej og fortsætter ned til klubben. Når man når til det her skilt, så fortsætter man bare ned her og ind i hallen, fordi der er vores træning. Så her kommer man ind til klubben, og så kan man se, at vi træner her nede i hallen.